og du kan godt gå rundt. Det her er samtidig som en træning at forbinde vores arm og rygsøjle og ben og ben. Hvis du her, jeg på venstre side for eksempel, hvis du her har 90, så drejer jeg foden her. Og så nu er det 45 og 30 fod ud. Den afstand af to hænder er det samme som vores skulderbræd. Og så siden ned her. Og den lår skal være lodret. Og den bæle skal køre frem. Så kan man bedst følge den ben her på bagsiden. Det cirka har 80 kropvægt her, og den er 30, man kan mærke den, den er, har 80 og 30. Det kan også være 60 og 40% af kropvægt. Så løfter hen op i den her. På den måde. Og den er pegefinger, det står samme højre næse, og den hals. Og den pegefinger. Okay, de her. Og vi kigger bare over den her pegefinger. Den venstre hånd presser frem, skubber frem, og den her højre skubber ned den her. Og prøver også at synge den her skulder og elbow. Det er normalt at følge spærren i beginning. Den er forkert at løfte skulder på den måde. Det er forkert. Det er ikke afslappet. Det skal slappe her. Hvis man står rigtigt, kan man føle det en masse belastning til ben, og kan man også finde muligvis noget forbindelse hele armen til skulder og til lægen og så til ben. I train-up-behandling, når vi bruger vores kroppen, vi skal også stå i den måde. For eksempel runde, det har jeg vist det før. Runde det her. Runde frem, tilbage. Frem, tilbage. Det er runde. Eller tryk, eller fingerpege, eller runde. Alle en teknik, hvis vi gerne bruger kraft, det er kraft fra ben her. Du kan også køre rundt på andre side. Om beginningen kan man godt stå i 1 minut, og hvis man kan stå i 5 minutter, det er godt. Hvis man kan stå i 1 time, så kan man blive mester. Så den venstre side. Jeg viser også den højre side. Der kan føle meget god varme her, køre op i. Og god energi til hånden her. Så, det er de